Hej, jeg hedder Svend. Jeg hedder Lasse. Vi er guitarister i Bast, og vi spiller rigtig meget hegn. Vi har fat i en Mark Morton X-Series signaturguitar. Ja. Med signatur pickups i. Det er en Dominion-krop og Dominion-pickups, og de lyder fuldstændig vanvittigt. Det er drengedrømmen, hva'? Huha, jeg har drømmet om sådan en her siden 2008. Ja, nu sidder du med den. Fandme fed. Det er jo sådan lidt mere over i... Altså, det er jo en tele-inspireret krop. Ja. Men også Les Paul, og den er jo så samme mensur som dem, man har 22 bånd. Så det er lidt mere blues-rocket, heavy-spade, men der er fandme... Altså, det er ikke meget blues. Vanvittigt. Hurtigt. Mega hurtigt, men også mega fed og nem at sidde med. Og sådan. Neck through. Det ligner næsten mere en telecaster bagpå. Ja, men altså, så flot hvid. Ja. Så nydelig. Sorte bindings. Heller ikke særlig tit, du ser det. Jeg elsker hvide guitar. Og igen, hvis man har spillet på andet end Floyd Rose, så er du nok vant til det her system, og ned noget Tynomatic-agtigt. Ja. Der er lidt flere knapper. Ja. Volume, volume, tone, tone. Jeg bruger ikke den der nogensinde, så den er bare slukket. Det er smart, så man ikke skal til at forstyrre andre, når de ævler. Fed. Ja. Fed spade og fed headstock også. Sådan lige lidt lille. Jeg synes, umiddelbart, så er det faktisk den, der minder mest, efter at spille på den, om sådan en, om en Gibson, for at være ærlig. Ja. Altså sådan, det er det sgu. Og så også, den er ret altid, jeg tror, hvis... Du kan alt. Altså, du kan alt med den. Jeg ved ikke, om lige den her model, den er chambered også, men det har nogle af modellerne været. Ikke for at fjerne noget væk, men for at give en anden tone. Så der er lidt mere, lidt mindre hegn, men stadig rigelig hegn. Altså, det er ikke fordi, du tænker, den lyder for meget. Den lyder for meget strat og tæle, den her. Det går fra 100 til ned til 98. Ja, 98 til 10. Den sikre. Den sikre. Det, man kører med trailer. En lækker guitar, det er virkelig griner. Ret sjovt hoved også. Det er sådan... Jamen, lidt sådan lidt sødt og lidt småt. Ja, det. Men jeg synes også, det er vildt, at Jacksons egne stemmeskruer, som sidder på, altså, vi har lige fået dem i hænderne, de er lige blevet pakket ud. Ja. Det stemmer bare. Der er ikke noget, der sådan forsvinder. Altså. Nej, det er sindssygt god kvalitet. Ja, det er fandme en liga, vi er oppe i der. Ja. Sort hardware. Der er nogen derude, som virkelig gerne vil have det på alt deres, og det er bare umuligt at få til alle deres ting. Ja. Så det er fandme sejt. Fed spade. Jeg tænker også, det er sådan en, jeg vil være rigtig tryg ved at rejse verden rundt med. Ja, for fanden. Og det er sådan, det er virkelig sådan, det er jo... Det er virkelig ret vigtigt, når man tænker sig at købe en dyr guitar og spille rigtig meget rundt i verden, ikke? Ja, og igen, hvide spader er vejen frem. Ja. Ja, det er flot. Mark Morton, signatur, Dominion.